Hej og velkommen til min kanal. I dag der vil jeg lave en lille startvideo. I dag der vil jeg lave en lille startvideo, men desværre ikke med ham der er med. Jeg ved ikke, jeg har ikke lige fået ringet til ham, men ja. Kanalen kommer til at gå sådan, som maksimalpunkt er det channels, vlogs og gaming. De tre ting. Og jeg vil give et link til Amabuhit. Parkour King, så jeg kan ikke huske hans navn. Han har nok fået lidt. Men og så Simon, Shia og Mohammed. Dem vil jeg give et link til i beskrivelsen. Men skal jeg tænke på, er det altså andet? Jo, det kan være i løbet af ugen. Jeg ved ikke, hvis den her bliver uploadet i løbet af den her uge. Så kan det være, at der kommer en challenge, vlog og gaming kommer der ikke foreløbigt desværre. Men ja, I må have det, som I ser ud. Ses til næste gang.